Jeg skal overleve i 24 timer på en gigantisk one-block i virkeligheden. Der er blandt andet en grill, der er en taske med noget kameraudstyr, der er telt og der er alt muligt andet. Og grunden til, at vi gør det her, det er altså fordi, at der lige er launchet en helt ny one-block-server inde på firecraft.dk. Jeg har også taget i den anledning Firecraft-merch på. Det er super fedt. Serveren er altså lige launchet, og det er one-block, hvor man spiller på en one-block. Altså man er kun på én blok. Det er en super sjov server, og I kan join med IP'en firecraft.dk. Det står lige her på skærmen. Men vi skal i gang med challengen. Klokken er 12. Jeg har brugt hele morgenen på at bygge den her, eller Ronny har også hjulpet. Ronny har faktisk lavet mest. Og den er 2x2x2 meter, så vi må prøve at se, om vi kan overleve på 4 kvadratmeter. Altså, det er ikke særlig meget, men vi skal nu også slå telt op, vi skal have grill i gang. Jeg kan lige se den grill der. Hvad? Ej, den er jo ikke gjort rent. Ronny, den er jo ikke. Hvad laver du? Ja. Yeah. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at gå, men jeg er lidt spændt på det. Altså, jeg tror faktisk, det bliver rigtig, rigtig koldt i nat. Der stod, hvis det skulle blive 9 grader. Det kommer til at blive koldt. Jeg har kun hoodie på, så jeg har t-shirt indenunder, og så har jeg en jakke. Jeg har nogle tykkere strømper med, og så har jeg selvfølgelig min dyne og min pude. Men ellers så har vi grillen, vi kan varme os med. Ikke grill! Ja, nej, okay. Men ellers så tror jeg egentlig bare, at jeg måske bare lige sætter mig på min telefon. Det bliver sindssygt kedeligt, tror jeg. Men jeg har også taget lidt nogle sjove ting med, som kommer senere i videoen. Okay venner, der er nu gået nogle timer, og det begynder at blive ret koldt. Klokken er 14.30, og altså, der har været overskyet hele dagen indtil videre. Men altså, det skulle siges, at det ikke burde begynde at regne. Altså, det siger vejrudsigten i hvert fald. Vi burde være sådan good to go. Wow, prøv lige at se den her kameravinkel, jeg har fundet. Jeg har bare ligget og set YouTube nu i nogle timer. Jeg tror, det er på tide, at vi tager nogle af de ting frem, som jeg har taget med. Og med nogle ting, så mener jeg to ting. Jeg har taget et spil kort med, og så har jeg taget en lommelygte med. Ikke fordi der er så meget sjov i en lommelygte, men jeg har taget et spil kort med. Men det slår mig lige, at det blæser lidt. Så det her, det ville nok ikke kunne lade sig gøre. Og man kan aldrig ikke spille kort alene. Det er ikke gennemtænkt, David. Det er overhovedet ikke. Det var lige ved at gå galt. Jeg tror ikke, vi skal kaste med tingene, fordi ligesom i Minecraft One Block, så hvis man taber nogle ting ud over kanten, så kan man ikke få dem igen. Så jeg skal ikke tabe grillen, det kan jeg godt sige. Så får jeg ikke noget mad. Jeg spiste noget mad lige inden jeg hoppede op på OneBlocken, og der var sådan klokken 11.30 eller sådan noget. Så vi har ikke fået mad i nogle timer, men altså jeg tænker bare, at det første måltid vi tager, det kommer til at blive aftensmaden. Men jeg viser lige aftensmaden, nu skal I se. Ej, den vejer jo næsten ikke noget, vent lidt. Ej! Jeg har glemt at lægge det ned i min taske. Nej, det er no joke. Jeg har legit glemt at lægge maden ned i min taske. Nej! Jeg har... Det ved ikke engang, hvad jeg er. Nå, det er Yatzy. Okay, fedt. Jeg husker Yatzy. Jeg har glemt min mad. Må ikke, vi kan få Ronny til at komme med det. Det håber jeg virkelig. Okay, seriøst, jeg er bare i et dilemma lige nu. Jeg har lige haft et telefonmøde med BF Lifestyle i 50 minutter, og solen er seriøst lige gået ned. Jeg ville gerne have haft et klip, hvor jeg ligesom kunne lave en timelapse, at solen gik ned, og det blev mere mørkt og sådan noget, men nu er klokken simpelthen, lad os lige prøve at se, 17.03. På så kort tid kan der nå at blive fuldstændig mørkt. Det er fuldstændig vanvittigt jo. Jeg har ikke engang nået at få ringet til Ronny nu. Altså, jeg tænker, vi ringer til Ronny. Jeg håber virkelig, at han stadigvæk er på lageret. Hallo? Yes. Hej. Hvad hedder det? Er du stadig på Geek? Nej. Mener du det? Ja, jeg gad ikke mere. Hvorfor? Du skulle ikke køre hjem før tid? Kan du høre trykken sige noget? Nej. Nå, du er her stadig? Ja, ja. Åh, thank god. Hvad har det? Jeg har glemt mit mad inde på kontoret i en bilkapose. Kunne jeg lokke dig til at hente den? Det tror jeg ikke. Altså, så får jeg jo ikke noget mad. Ingen arm, ingen kage. Hvad skal du have for at hente det? Kom op og køber 500. Ej, lad være. Ej, er du klar over, hvad maden har kostet? Jeg tror, jeg brugte 300 kroner. Det står jo bare for rådner. Ej, det ser faktisk også lidt rådner. Ej, nej, nu stopper du. Jeg tror, han kommer nu. Seriøst, jeg har købt sæbebobler. Jeg har købt min sæbebobler, ja. Hvad laver du? Nej, det er min det er det eneste sjov, jeg har i løbet af. Seriøst, mand. Du har købt skumfiduser. Ja, der er skumfiduser. Du skal ikke tage min skumfiduser. Det har jeg da heller ikke. Jeg har købt skumfiduser til mig. Jeg skal jo grille dem. Jeg har en skumfiduser, jeg har købt. Det koster 50 kroner. Nej, Ronny. Hallo? Okay. Hvad vil du have for dem? Ikke penge. Så skal jeg have alle ranks ind på Firecraft. Alle ranks? Alle ranks. Så du får fire rank? Hvis det er det bedste. Fire rank er det bedste. Yes, og så skal jeg have alle keysene. I hele spillet. Spiller du overhovedet Minecraft? Nej, det kan jeg komme til. Ja, det kan du i hvert fald. Okay, alle sammen, vi har fået vores mad, og jeg har simpelthen også købt sæbebobler, så kan man hygge sig lidt. Altså, det er også lidt sjovt, som vi kunne have. Men lad os lige tage et kig på det mad, jeg har købt. Hotdogbrød, kartoffelsalat, så nogle pinde her til, ja, så nogle spyd til skumfiduserne. Steaks, nødder til, hvis man bliver sulten om aftenen. Så er lige lidt krydderi til steaksene. Chili cheddar pølser, to af dem, og lidt mere krydderi. Det her, det er seriøst en af de dummeste challenges, jeg har lavet. Altså, der er ingenting at lave heroppe på en one block. Altså, prøv lige at se, der er næsten ingen
plads heller. Det er seriøst dumt, det her. Der er virkelig ikke særlig meget plads. Men vi skal overleve her, så... man kan faktisk se sådan hele vejen over til Billeblomst. Prøv lige at se her. Der er faktisk god udsigt heroppe. Altså, det her det er den udsigt, jeg har. Prøv lige at se her. Jeg kan kigge her, hvis der kommer kunder, eller... Ja, jeg kan se, hvis skraldespandene bliver tømt. Det er super nice, bortset fra, at det er ret kedeligt. Bam! Okay, lille update. Klokken er nu blevet, skal vi tage et kig? 19.33. Jeg kan høre, der stadigvæk er folk inde på lageret. Men hold nu op, det vil være kedeligt, det her. Men jeg er altså begyndt at blive en lille smule sulten, så jeg tænker, vi skal til at have startet op i grillen. Er du herude nu? Ronny, hvad laver du? Jeg har lige tømt traileren. Har du tømt traileren? Ja. Hvad hedder det? Altså, jeg skal til at grille. Vil du spise med? Altså, skal jeg også have skumfiduserne? Ja. Vil du smage nogen af skumfiduserne? Ja. Okay, men det må du godt. Men så skal du herop. Altså, der er ikke meget plads, jo. Så er der lige... Du lige lavet som trappe? Ja, lige lavet sådan... Der kan du kravle der. Velkommen op på min one block! Ej, prøv lige, du burde have haft en vandslange med op, så du lige har gjort det her rent. Ej, jeg skal da ikke grænse taget. Ej, må man ikke gerne det one block som bygge ud? Jo, det må man gerne. Så kan du bare bygge ud og så lave taget. Vi bygger lige ud. Vi bygger lige nogle flere blocks. Og imens du tænder op i grillen, så kan du også lige forklare alle, hvordan det er, jeg har tænkt mig at gå på toilettet, hvis jeg skal det. Det ved jeg da ikke. Nej, jeg har heller ikke tænkt over det. Altså, skal man bare tisse ned over kanten? Det gør man jo i rigtig one block. Men er ikke hyggeligt heroppe? Kan du ikke godt lide min one block? Jo. Det her, det er bare mega misundelig over. Nej, du er ikke. Nej. Overhovedet ikke. Hvorfor kunne det ikke være på sådan på D'Angleterre eller et eller andet sådan luksushotel eller sådan noget? Det er fordi, nu er vi på en one block. Næste gang, så laver vi, at vi er 24 timer på D'Angleterre. Skriv ned i kommentaren, om vi ikke skal gøre det. Ja. Hvis vi får to kommentarer med det, så giver David D'Angleterre 24 timer til mig og ham. Ej, det gør jeg ikke. Jo. Ej, det er mega dyrt jo. Ja, hvad så? Ej, det gør jeg ikke. Skynd jer at hoppe ned i kommentarfeltet, og så skriv en kommentar, og så udvælger vi en random kommentar, som betaler for den video. Men Ronny, hvad gør vi med tallerkener og ketchup og sennep og... Hvad, ej, det henter du. Skal have? Jamen, det kan jeg jo ikke. Ronny, hvad har du med der? Til mig. Er det til dig? Ja. Har du også en til mig? Nej. Mener du det? Ja, der var ikke flere. Åh, du har tallerkener med? Ja, der var kun én kniv, så den er til mig. Er der kun én kniv? Ej, hvorfor er der kun én? Ej, du må hente din egen, hvis der er. Der også en der? Åh, du har ketchup med! Vigtigt! Hvad har du? Sennep! Og tak for vandet også. Det er fordi, jeg er sund nemlig. Men Ronny, han drikker bare Red Bulls. Nej. Er det ikke din femte i dag? Måske. Men skal vi smide nogle pølser på? Nej, Ronny, ikke den. Nej, jeg vil bare Man kan godt se, at Ronny har været kok. Hey derude, hvis I synes, det er nogle lidt trælse kameravinkler, så er det altså fordi, der ikke er så meget plads heroppe på en OneBlock. Ej, man sidder rigtig og varmer sig her, hva'? Men er det egentlig noget med i OneBlock der, at man kan spille sammen med andre? Ja. Okay, så vil jeg i hvert fald ikke spille sammen med dig. Det gør du lige nu. Ja, men i virkeligheden. Ej, du har også købt organo. Nej, er det ikke bare peber? Jo. Ej, den tager jeg med hjem. Har du ikke købt salt? Det tænkte jeg, vi havde på Geek, men jeg må ikke gå derned. Oh! Den gamle bøfferen sidder fast. Fordi mørker. Den gamle bøfferen sidder fast. Nøj. Det ser godt ud, det der. Så er der pølser, og der er det bare det hele. Yes. Jumme. Grillen er bare rød nu. Er det meningen? Ja, det begynder at ligne noget, Ronny. Ja. Det ser godt ud. Så er der mad, David. Så er der simpelthen mad. Tada. Du må få to. Brød. Nej, tak. Det er simpelthen bare hyggeligt, det her, var. Så man bare holde grillaften oven på en one block. Jeg tror, det bliver årets sidste grillaften der. Det tror jeg faktisk også. Åh, det er godt med noget mad. Sidst jeg spiste, det var kl. 12. Så der, du spiste sunset. Det gør jeg ikke. David har nemlig abonnement til sunset. Så? Fordi der mener han, at det er billigere. Men det gør altså også, at man spiser mere. Jeg har sagt, at jeg kan lære ham at leve billigere. Ronny, han spiser for 1.500 kroner i måneden. Det er fordi, jeg spiser bare, hvordan jeg får gratis mad som det her. Er det sådan, du gør? Ja. Jeg kommer også hjem til jer hver anden dag og spiser nu. Så kan jeg spise for 7.500 i måneden. Jeg håber virkelig ikke, det her det giver mylder mave. Altså, hvis det her det giver mylder mave. Jeg må jo ikke gå ned. Jeg gør det ikke ud over kanten. Det gør jeg simpelthen ikke. Sådan står det bare op ad væggen. Så skal du have vaske væggen med. Du har ikke engang fået salat. Det fordi jeg engang har haft en kanin. Hvad? Jeg havde engang en kanin. Det kan man sgu ikke sige til det. Og den levede kun i 5 år. Og den spiste salat. Jeg har ikke tænkt mig kun at leve 5 år. Så fik vi spist, Ronny! Ja! Det var lækkert! Og nu har vi lige startet grillen op igen, fordi vi havde lige slukket den, men nu skal vi starte den igen, fordi vi har nogle skumfiduser. Så er vi i gang med skumfiduserne! Lululu. Jeg vil gerne hjem. Det mente Ronny selvfølgelig ikke. Lige nu sidder mig og Ronny bare rigtig og hygger os med at ræse skumfiduser. Ikke? Jo. Det er bare tophyggeligt. Den er mega god, den her. Oh. Ej, hvad har du lavet? Prøv at høre den.
Mmm. Hej der, hej der. Nej, den er bare på brand. Åh, det er lækkert. Jeg gider ikke være her mere. Ronny gider ikke være her mere. Det er alt for koldt, mand. Jeg bliver super. Ja, det er virkelig koldt. Jeg tror også, jeg skal til at have slået mit telt op og ligge mig under dynen og sådan noget. Vil du egentlig tage... Ronny, er du okay? Jeg fik næsten sådan en gumfidus gal i halsen. Nå, okay. Nå, Ronny han tager lige mange af mine ting, som jeg ikke skal bruge, og så slår vi telt op, og så ligger vi i en kabale. Stay tuned. Nå, vi skal til at slå noget telt op, så det prøver vi at gøre. Altså, det er virkelig ikke nemt, det her på en one-block. Vi skal egentlig bare have alt det. Nu dytter han. Hej! Vi skal egentlig bare have alt, hvad vi overhovedet kan få ind i teltet, og så må det bare fylde det hele, tænker jeg. Inden vi gør det, skal vi egentlig faktisk lige have pustet luftmadrassen op. Nej, det er løgn! Nej! Ej, den jeg skal puste op med, det er med ledning! Nej! Ej, det er løgn! Det er jo, det havde jeg fuldstændig glemt, det er jo med ledning. Så skal jeg puste den op med munden, jo da! Ej! Okay, jeg tror vi er done. Ej, hvor er det sindssygt! Det kan virkelig ikke anbefales det her. Nu skal vi bare have tingene herinde, og så skal vi lige sætte teltet, så jeg ikke falder ud. Altså, det gjorde jeg ikke, da jeg sov ude på en kirkegård, så det burde jeg heller ikke have. Det er det samme telt. Hvad kan der gå galt? Alright venner, det her det er så meget plads jeg kommer til at have. Den går hele vejen rundt om der. Det er kun lige kanten, jeg bliver nødt til at ligge på langs. Prøv at se her. Hjørnet det går der, står midt på kanten. Jeg håber virkelig ikke jeg falder ned. Det her det er altså, det kan være livsfarligt jo. Jeg skal ikke falde ned herfra. Man ligger dårligt mand. Så er vi til rette. Klokken er blevet 21.40, det vil sige næsten 22. Vi har snart været her i 12 timer, men det er altid de 12 første timer, der er sådan altid de værste i 24 timers. Så det er altid det der med, at man bruger en hel dag i en 24 timers challenge, det er altid mega hårdt. Men ja, jeg tror, jeg vil lægge mig til at sove. Jeg ved godt, det er lidt tidligt, eller det er det måske ikke for nogen. Jeg plejer sådan at gå i seng nogle gange 11-12 tiden, det er cirka der omkring nogle gange 1. Så det er ret tidligt for mig, vil jeg sige. Jeg har det sådan rimelig dårligt med at ligge 2 meter op i luften, og hvis jeg bare triller 1 meter til den ene side, så kan jeg potentielt altså dø. Men ja, som sagt, så det er altså i anledning af, at Firecraft har åbnet en helt ny OneBlock server, den åbnede i går, og IP'en er altså firecraft.dk. I kan join med den IP, der står lige her på skærmen. Det er vist ikke rigtig nogen hemmelighed, at jeg er Minecraft-youtuber på min anden kanal. Kom ind og join serveren, jeg sidder og spiller derinde, højst sandsynligt lige nu, når I ser den her video. Men lige nu, når jeg optager videoen, så skal jeg til at sove. Så nu kan jeg et fly. Det må være fordi, at jeg er 2 meter tættere på himlen, så jeg kan høre flyene bedre. Nej, whatever. Godnat alle sammen, og vi ses i morgen tidlig. Klokken er 4 om morgenen, natten, men jeg skal tisse, og det giver meget god mening, for jeg har ikke tisset hele dagen i går efter klokken 12. Jeg har bare prøvet at holde det inde så meget jeg kunne, men nu skal jeg tisse. You gotta do what you gotta do. Vi filmer lige den anden vej. Puh, er der også meget, mand. Ej, jeg har tisset på min mundblok. Ej, ad. Puh, jeg er helt lyserød i hovedet. Nå. Ej, jeg skal ikke røre. Jeg kan ikke rigtig vaske fingre. Ej, det er godt det her. Jeg skal så meget bade i morgen. Ses i morgen tidlig. Godmorgen, venner. Klokken er 11, og jeg har kunnet høre dem inde på lageret i en time nu. Jeg er så træt. Jeg har sovet så dårligt. Og det er max koldt lige nu. Altså, jeg fryser virkelig meget. Jeg tror, det vi skal have gjort, det er at slå teltet ned, og så bare lige vente en times tid. Altså, det var... Ej, det står ikke kirkegården. Det slår virkelig ikke kirkegården. Men det har ikke været sjovt. Altså, som i virkelig ikke. Altså alt i alt synes jeg egentlig, vi har klaret det meget godt. Jeg vil dog sige, at jeg har lugtet lidt af tis. Jeg ved hvorfor. Det her det er survival of the fittest. Vi skal overleve. Men jeg har stadigvæk ikke vasket fingre efter i nat. Okay, jeg skal ikke have flere. Men jeg tror bare, at vi lige får slået det sidste tid ihjel. Altså der er 19 minutter tilbage. Sikkert 18 minutter nu. Altså I don't know, vi er næsten done. Det er virkelig lækkert, og så kan vi komme ned fra den her one block her. Det bliver rart. Venner, prøv lige at se her. Skal vi lige fange det, når det er den rammer 12? Den ramte simpelthen. Klokken er 12, og vi kan nu gå ned fra den her one block her. Ej, hvor er det rart, mand. Oh my god. Let's go. Mand. Vi gjorde det. Vi har overlevet på den her one block nu i 24 timer. Og det er først nu, hvor vi træder ned. Ej, hvor er det sindssygt. Og prøv lige at, altså skud ud til, hvor godt den bliver bygget, ikke? Kan vi lige få en skud ud til det? Jeg er ikke klar over, hvad det har kostet. Altså, det har kostet over 5.000 kroner at bygge den. Det snakker vi ikke om. Jeg håber virkelig, at I har nydt den her video her. Hvis I har nydt den, så smid gerne et kæmpe like på videoen. Og altså hop lige ind på Firecraft nye server. Den åbnede i går. Og det er altså lidt det samme som det her bare inde i Minecraft, hvor man skal overleve på en one block. Det er en sindssygt sjov server i hvert fald, og vi har brugt mega lang tid på at lave den, så join med IP'en firecraft.dk. Hvis I er nye på blogkanalen, så skynd jer ned og subscribe, så skal der nok komme meget mere af sådan noget her fedt content i fremtiden. Altså skynd jer lige at subscribe, det kunne være sindssygt nice i hvert fald. Jeg aner ikke lige, hvorfor I ikke har subscribet nu, altså hvorfor har I ikke det? Det er lidt weird. Men tak fordi I så med, og vi ses i den næste video. Hej!